Han var ung, eventyrlysten og søgende for noget dybere end morgen han pakkede cyklen sin med. Campingudstyr åkret ret ind i en af de mest nådeløse landskab i Stillehavet nordvest olympiske nationalpark, det retter alene igen på en afsidesliggende sti dybt inde i Olympic National Park. Ingen blod, ingen fodspor, ingen tegn til en kamp, bare stille rangerer søgte etter. Helikopterskannet ingenting dager blev til. Ukert retter måneder til et år. Senere nå dukket op, og hvad de fandt, det vil få det til at stille. Spørgsmål ved alt, du troede, du vidste om år. Drak vi det se med den første person, som så Jakob Levende var en mand nær Indian Valley på 5. April så en kvinde. Nogen trækker en rød tilhænger op Fairholme Hill, klokken lover nogenlunde om morgenen. Men det var den tredje observation, som ville hjemsøge etterforskerne i årevis en kvinde, som kørte ned Soul Duke Hot Springs Road, så Jakob svinger op over bakke mod sin tunge lastbare. 3 kilometer fra motorvej, 101 timer senere kører. Tilbage ned fjellet hun la mærke til noget, som gjorde hende nysgerrig nok til at stoppe og tage et bælte. Der 10,3 kilometer op over 11-vejen lå Jakobs cykel og tilhænger forladt stedet Lagetingen. Mening om, at det ikke var et bra sted. Og camp eller. Til og med hjemme en cykeludstyret stod i enkel udsigt bare 10 meter fra vejen og 20. Fod fra den susende Soul Duck-elven blev det spredt en polyplacering på og tomt omgivet af campingudstyr, som om nogen havde organiseret særudstyr. Men her er detaljerne, som fortsat giver folk frysninger. For piler var fast i bakken i en perfekt øst-vest-linjen. Nær præsendingen, hvorfor ville Jakob plantet piler i jorden, var en melding, en markør for nogen, som kanskje kom. Og se eller nå meget mere skumle Rangers fandt åstedet næste morgen, 6. april, var cyklen funktionelle dæk fulde, ingen tegn til ulykken, forblev mesteparten af Jakobs udstyr rørt, så det ud som om han bare havde gik bort fra alt han ejede og forsvandt ind i vildmarken. Vogteren John Bowie bad om forstærkning. Kanskje cyklisten hade gått till elven för att hente vann och gled in i denne gamle hertugen som blir kald och raskt matet av snösmälting fra olympiske fjäll i vann under 40 dage personen ville ha minutter, ikke timer, men mens skovvogterne gennemsøgte elvebredden den forfærdelige erkendelsen begyndte at synke, inden Jacob Gray var ikke bare savnet, han var både sporløst. Bare etterladt spørgsmål. Og de 4 mystiske piler, som peger mod et svar. Ingen kunne forstå, at en person ikke officielt er savnet, indtil nogen melder dem savnet. I Jakobs tilfælde gjorde ingen. Det i 3 dage stod cyklen hans ved elven, mens skovvogterne antog, at han var på en kort. Torturen var det ikke før 7. april, at Ranger Brian Ray fandt en liste over telefonnumretal i Jakobs udstyr og ringte hans søster Mallory. Nyhederne traf Gray-familie som et lynedslag. Jakobs far Randy kastede våddragten sin bil og kørte gennem natten fra Santa Cruz til Washington. Han blev trukket over og kørte 100 med PH i Oregon, da han forklarede, hvad som skete. Betjenten lader ham gå med en advarsel, bare vær forsigtig. Men når Randy og Mallory ankom de Olympic Nationalpark, opdagede noget chokerende. Nedet officielle søget blev igangsat, parken var underbemandet. På grund av budgetkutt med 2-3 av politiet personal, som blev overført til andre steder, de havde en flyulykke og endda en savnet. Personer håndterer Jakobs sak blev behandlet som lavprioriteret, blev familien forbløffet tid af alt i søget og redning, og 5 dyrebare dage havde jeg lært sklid under Randy klæde. Se på Oakstop det selv ned i Soldug-elven søger bakfosser, og under tømmerstokker der en krop kan være. Fangevandet var så kaldt, at det tog pusten fra ham bort. Men han fortsatte at dykke, fortsatte at lede, fortsatte at håbe på det familien fandt. Mest frustrerende var byråkratiet ved OL Nationalparken, fungerer som sin egen landet uden for søgeteamene kunne ikke hjælpe uden officiel tilladelse kystvagten. Bare nogle minutter under helikopteret blev afvist frivillig. Hundlagene blev afvist til fordel for parkengodkendte lag, som aldrig materialiserede. Endelig Jakobs analyse konfronterte Ranger Ravy, som Jacob Rays familien kræver et intensivt søg. Skovvogteren sig bare grejt. Men ingenting. Randy søgte i bomuldsklæder under en PVC-regndragt, som udvikler en grøftfod fra konstant våde sokker. Han bushwhacket gennem Devil's Club, som rev gennem handskene hans og forlot sin blodige hænder, men han klagede aldrig. Hver dag fandt han ikke Jakobs krop, var det en. Anden dag sønnen hans kanskje fortsat var i live, jo længere søget. Fortsatte jo flere spørgsmål dukket op. Hvorfor ville Jakob planlægger en tur østover til Vermont og dra vestover? Uden at sige det til nogen, hvorfor forlade cyklen? Sen på et så synligt stedplacering, og hvad gjorde de 4 pilene mener, hvor Jakobs cykel blev fundet? Soldug-elven render 125 km til Stillehavet, hvis han havde faldt i eksperter på hurtigvand, sagde, at han ikke kunne have rejst langt på det meste en mil.
Älven var en dødsfælde i april måned, og snøsmelter og bevæger sig raskt gennem en serie med farlige tømmerstokker i Olympic Mountain redningsfrivillige. Ankom endelig næsten en uge efter, at cyklen blev opdaget og fandt bevis på, at nogen havde byttet fra fjeldsko til løbingsko nær elvebredden. Var det mærker på en mosestein, som antyder, nogen havde sklid og faldt i 30 meters afstand nedstrøms, fandt de tegn på, at nogen kan have klatret ud, men sporing er ikke en eksakt videnskab. Konklusionen var lidt mere end kvalificerede gætninger. Beviserne kunne have blitt efterladt av nogen eller ingen i det hele taget, tog kadaverhunder träffaren. Tømmerstock nedstrøms deres behandlere blir begejstret for potentielt gennembrud, men når dykkere ledte gentagne ganger efter syltetøjet, de fandt ingenting. Lugten kunne have kommet fra et hvilket som helst antal kilder, som skyldes nedstrøms af den nåværende Randy Duven ind i værlovende sted. Selv stoler han ikke på nogen andre til åvær. Grundig nok han bandt sig fast til tag og sænkede sig ned. I bassiner bak Fossefall, han bogstaveligt talt boogie-boardet ned den nordlige forgreningen Ausjelandingen, stopper for Olede i Hulerov dybe dammer, hvor en krop kan være fanget søkket ødela ham fysisk. Var kroppen hans dækket af blåmærker fra Åha, slået ind i steinblokker, han spiste ikke regelmæssigt, drak barrel ved vand, presser sig til poingetag kollaps, men han kunne ikke stoppe alle bassinget, kan holde sønnen hans et par Burnside. Shorty Jacobs størrelse var fundet et par kilometer nedstrøms og sendt til kriminallaboratoriet. I Seattle for DNA-testresultatene kom tilbage negative nok. Et falskt spor i en sak fuld afblind vejer. På dette tidspunkt havde parken klassificeret Jacobs sag som en passiv søg, noget som betyder, at det ikke findes flere ressourcer blive tildelt, med mindre ny information. Det kom frem, at dette var uacceptabelt, for Randy vis parken ikke ville lede efter sønnen hans, han ville gjort det selv. Randy Gray lagde en afgørelse, som ville definere resten af livet sit afsluttet. Han et vellykket entreprenørvirksomhed i Santa Cruz og vidt se helt til at finde Jacob solgte familiehuset, købte en diesel pickup og campingvogn med skyvefunktioner, flyttede i hovedsak til OL-hal, hvor jeg udvidet. Søgede sig ud over elven. Jacobs søster Mallory havde givet ham som kastet kniver til jul, og det var ikke med det. Forladte udstyret hans heller ikke var krampongerne hans for. Alpint klatring i en varm jakke eller en rygsæk. Kanskje Jacob ikke havde faldt i elven, kanskje. Han i det hele taget havde gått bort fra sin cyklen med vilje begyndte. Randy vurderer muligheder, som afkølte ham til benet. Menneskehandelsægten rekrutterings Jacob B. var en kæk ung mand, som havde drevet med modellering i Julenissen Cruise, hvorom nogen havde sigtet sig ind på ham. Lokkede ham væk fra cyklen hans med en historie om at trænge hjælp klokken 02:00. Randy gik i gatene i Port Angeles, snakker med rusafhængige og hjemløse folk, alle som kan have set ham søn. Det blev rapportet om observationer. Meningen afklarede det, som Jacob så ud til at have gjort. Fordampet i tynd luftmalerie delt teorien hendes med faren. Jacob var virkelig fortabt. Sagde hun, at han ikke vidste, hvad han ville gøre i livet, da han ville gå dit han ønskede, og hvad staten-verden havde fået ham nedtrykt. Kanskje han bestemte sig for at forsvinde ud i vildmarken-familien havde med vilje været bekymret om. Jacobs psykiske helse skilsmissen havde rammet ham hardt med at miste den elskede familie hjemmet. Da han voksede op, mor Laura sagde, at han havde problemer voksen. En cykeltur, langren, skal hjælpe ham med at finde sig selv, hans retning og formål. Men det var urovækkende tegn Bibelen fandt med Jakobs udstyr, havde Jesaja 4:14 cirklet rundt, og ørkenskabningen skal møde ulvene. De hårde guiden skal også råbe ja til sit slavnatmonstret skal bosætte sig der. Var budskabet Jakob havde let efter i det mørkeversene. Randy fortsatte at lete efter håbet. Han købte en liten sammenlagbar cyklet og togfærd med til San Juan-øjer, som tjekker økologiske gårder, der Jakob jobber kanskje under en antaget navnet. Han returnerede igen til Solduk-søkker. På den samme 19 kilometer lange strækningen af elven mere grundig end nogen anden fjeldværsdraget nogen gang havde blitt søgt efter inden. August 2017 Randy havde boet på vejen i månedsvis, bytter sted på impulsover i campingvognen sin var indsøget, tog ham med til det, som skulle have været en vejr. Rickmans drøm om fuldstændig frihed tog. Rejse havde blitt mareridtet, hans mistet sønnen sin, og ingenting andet betydede, når fuldmånen i august var. Rødfiltret gennem massiv røg fra skogbrændet fra britisk Columbia var Randy på et sted, som heter Loven, som ejes af Bigfoot-forskere, som havde åbnet dørene sine for at hjælpe til i søket efter. Jakob-bygningen var fuld af riflehylselade lygter og gipsafstøbninger af gigantiske fotaftryk af Derek Randalls, og hans Olympic Mountain Response-teamet havde gått
Tur 7:31 på jakt efter Jakob krysser. Terränget fra sine egne kart vidste ingen fjellene over sjælen dog bedre. Forstod at det at finde en person i. Den enorme vildmarken var næsten umulig, men de fortsatte at prøve. Randy havde drevet med 12 til 14 timers søgedageri, 4 måneder i stræk var kroppen hans brydte sammen, men hans beslutsomhed nølte aldrig. Jeg planlagde ikke noget af dette, Randy sagde. Jakob er kompisen min, tror du jeg? Vil være herude og lede efter mig, søn? Han foretrak at fortsætte at bevæge sig, fordi at stoppe betydde at tænke, og tænkning førte til mørke steder. Randy snakkede om Jakob i nutid, mens Jakobs mor Laura havde begyndt at bruge fortid. Forskellen var hjerteskærende og siger, jeg skal give Jakob denne campingvognen, når jeg finder ham. Randy sagde, at han ville elske det, vi kan. Fest, surfebrættene på toppen og barbord på stranden. Søget havde fortært Rys liv, men han klarede ikke tænkt dig at stoppe et sted, der utesønnen trængte ham død eller levende. Jakob fortjente at blive fundet, men tiden var udeløb ud, og vildmarken var vendt fredag 10. august. Et lag popbiologer, som studerer marmeter i en højlandet, havde gjort en opdagelse, som ville endelig svare på nogle spørgsmål, mens jo mange andre nær. Toppen av Enosrygg over halvlæg 1500 meter over havet niveau, og mindst 24 kilometer fra der Jakob havde forladt cyklen sin. De fandt menneskebeliggenheten var fortsat fantastisk i sin afstanden. Jakobs krop var ikke i nærheden af nogen stien i april 2017. Ville terrænget have været dækket af snø og udsat? Forskerne skrev, hvordan havde han kommet sig så langt fra den forladte cyklen sin? Hvorfor havde han klatret i stedet for at følge elvendet til sikkerhedsvagten? Ray fortalte Randy, at han ikke skulle gå op i fjellet for at lade fagfolk gøre jobben sin. Men Randy ignorerede advarslen. Hvad ville du gjort? Han spurgte. Når slutter en pappa at være en pappa? Raser op fjellet alene. Randy savnede skovogterne, som bar dem Jakobs levninger nede på hans nedstigning over. Dialege kom han over andre skovogtere, som udfører HLR på en 29 år gammel kvinde fra Iowa, som havde Randy, blev værende og fik hjertestandshjælp til at tage svinger med brystet kompressioner. Som en av skogvogterne netop havde været en del av teamet, som bragte Jakob af fjellet til trods for indsatsen. Deres kvinden døde. Den officielle årsagen til Jakobs død blev opført som uafklaret. Retsmedicineren i Clown County identificerede ham gennem tandjournaler. Han havde været bærer en isoleret cigarettænderklær, rigelig med mat og en anden bibelen som bedstefarens. Jakob havde alt. Han trængte for at overleve endnu på en eller anden måde. Gjorde han ikke hypotermien sandsynlig dødsårsak? Men det forklarede, hvordan han døde, ikke hvorfor, hvad som havde ført til dette stærk. Dygtig ung mand til at omkomme alene på en træløs åsryg, kilometer fra der nogen, som ledte efter ham. Spørgsmålene, som havde hjemsøgt søget, tog når videre ny hastværk. Hvorfor havde Jakob planlagt en rejse østover, deretter vestover uden at fortælle nogen hvorfor. Han parkerede cyklen sin usynlig opblåst med udstyret spredt, ud for forsat 4 piler fast i bakken havde. Han prøvede at lægge igen en besked hans sande. Destination mest afslørende af alle Jakobs levninger blev fundet på en eksponeret ryg, som kan have været synlig fra luften, hvis helikoptere hable. Udpladset umiddelbart efter at de blev fundet hans forladte cykel, kunne han have været fandt sandheden. Om Jacob Gray i Lio kan være enklere og mere dybtgående end nogen, som forestillede sig. Forfatteren af Dr. Robert Kesterau, Søg- og redningsmanualen, mistet personlig adfærd gav indsigt i at tenderligt forstå jeg mysteriet barn vil ofte gå op Kester-forklart. Så vil folk på en visionopdrag afhængig af hvilken melding de får fra Gud. Har jeg set folk klatre fjellene. Jakob havde let efter svar i Bibelen hans, da han cirkler ind afsnit om ørkendyr og natmonstrene. Familien hans var bekymret for ham psykisk helse efter forældrenes skilsmisse, tabet og barndomshjemmet. Hansled med overgangen til voksenlivet søger retning. Og formål var om Jakobs cykeltur ikke var ment at være en langrendstur. Hvad om det var begyndelsen på en åndelig rejse ind i vildmarken, en søgen efter betydning, som førte ham højere ind i fjellene, i stedet for ned i sikkerhed 4 piler, som sitter fast i bakken, kan ikke have været en besked til. Redningsmandskaberne, det kan have været Jakobs eget kompasbække mod hans valgte vejen i højlandet. Hvor han troede, han ville finde, svarene han desperat trængte Randy Gray havde. Ret fra starten af Jakob ville gått op, sagde han, at de fleste tabte voksne går nedover mod civilisationen. Men Jakob klatrede mod noget helt andet til slut. Jakob Ray fandt det, han ledte efter den afsidesliggende åskammen over indsjøen. Enten den var fredsforståelse eller ret og slet en slut til hans kamper, vil vi aldrig vide. Men historien hans minder os om, at nogle ganger